Hej og velkommen til. Inden vi går i gang med den her video, skal jeg lige sige, at her i den næste uges tid, der kommer der nogle pre-recorded videoer, så hvis jeg laver level der, end jeg har været sådan lige nu for eksempel, så er det fordi, de er optaget for lidt tid siden. Det er fordi, jeg er på ferie. Det betyder også, at jeg er ikke hjemme, når der kommer biler. Det er lidt øv, men så må jeg så lege med dem, når jeg kommer hjem. Der er simpelthen nye challenges i dag. Hvor er det, man sætter dem hen? Det her. Skide godt. Okay. Aquaman challenges. Claim your try. Man kan få sin Triton der. Okay. Fedt. Så er der nogle challenges. Klister i Sweaty Sands. Det er noget nemmere, end det var i Sorley, tror jeg. Kelsey Retail. På Fireflies, eller Flare Guns i Misty Meadows. Okay. Land ved jagten og kom i top 25. Catch Fish ved Craggy Cliffs. Upgrade Weapon i Sorley Springs og Flooring Rings i Steamy Stacks. Og der er jeg fundet ud af, at det er sådan noget med, at man skal have, det var nogle af jer, der skrev, man skal have skygger på Epic og effects på Epic, for man kan se dem. Så det må jeg lige gøre, når jeg skal have den. Okay, der er en ny item shop. Black Manta. Kæft. Han ligner sådan... Jeg ved det. Jeg ved det godt. Han ligner sådan en flue. Ja. Ja, det gør han lidt. Jamen, vi skal jo have Aquaman's pickaxe på. Jo, men den har vi jo ikke. Nej, det er derfor, den tager vi lige til at starte med. Ja, okay. Vi får også Aquaman i dag. Kommer det? Ja, du skal klare 5, og vi er klaret 4 ud af 5 Aquaman challenges. Wait, what? Så vi får Aquaman i dag! Wait, what? Er det ikke rigtigt? Jeg lyver jo, ikke. Jo, det er ret nok. Jo, vi skal... Okay, så, skal så kan det jo være lige med at vaske ind, man er på nu, hvis man lige vil starte. Nej, vi skal jo lige være en fancy fest, der skal ned og fange vores papband. Papband? Ja, kalder du ikke din far papband? Jeg kalder ikke min... Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det gør jeg. Papband? Okay, fair nok. Papband. skal vi tage det i det der... Prøv det der on wall ud der. Ja. Der er en chest. Ingen gør det bare lige. Den tager... Oh. Åh, der er en slurp! Hvad var det du... Slurp juice. Hvad er det, kommer en storm sniper. Ved du, hvor den er henne? Ved du... den er ikke her. Nej, den er ikke her, nej. Ja. Jamen, vi skal lige have fundet den. Den er her. Den er der vej, fister. Skal vi lige have ham? Han skal også lige med herovre. Er han på vej? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke se ham. Jeg kan ikke komme derop. Kæft, det er lang tid search, den her jo. Hvor er han henne? Kom her. Oj, du fik ham på. Åh, shit. Oh, wow. What? Kom herover. Kom herover. Okay, vil du lige have en storm sniper her til Highland? Jo tak. Han er lige her. Ja, lige du skal om på den anden side. Du skal herover. Du skal her. Kom herover. Ja. Her. Ja. Og så. Ja da. Sådan. Jeg kan ikke minis med. Nej, der tror jeg kun, der er sløbs. Hvad er det, der ligger herover? Hvor mange sløbs kan man stadig ikke heller huske? En combat. Oh, han er selv. Han er en chok-chok. En normal chok-chok. Og boogie bombs. Og der er så okay, det er godt game, der er også jump rifts. Nej, seriøst. Ja. Ej, hvor fedt. Jeg skal. Balogger. Jeg tager op i balogger. He's cute. Så, er jeg klar. Thank you. Og der er quad launcheren her. Keister, det kommer. Nå jo, men tror jeg ikke rigtig, vi får lov til at få. Nej, det tror jeg ikke. Wait, der er vindmøllerne her ikke mere. Jo, det er der i salt. Eller en bue. Fuck, jeg flyver høj. En busk. Som i en grøn ting. Men jeg flyver. Du skal ikke hoppe på en bounce pad, mens du har ballon. Nå, nej, det giver også god mening. Flyver 500 år op. Det er jo egentlig solgt i upgrade bum, så. Ej, jeg elsker, når man holder en chok-chok. Bare en ordentlig pas under armen. Jeg tror ikke, man gjorde det engang. Det er nyt. Ja, det tror jeg også. Det ser bare ret cute ud. Der kunne lige ligge et gråt våben et sted. Eller sådan noget. Ingen match, jeg har. Jamen, det er også lidt det. Jeg... Hvordan er lige den der dinosaur faldet ned? Er det når man... Det er Junk Rift. Nå, man kan op... Den her kan man upgrade. Okay, jeg kan upgrade til en bedre combat. Så det må blive en SMG, jeg upgrader. Ej, fuck, det er lige på mig nu. Kom her. Godt styr på lortet. Boogie Bomb! Kæmpe ud. Lige noget healing, jeg kan bruge. Seriøst, kun en chok-chok. Hans løb. Jeg har ikke givet på en chok. Prøv lige at se. Ja, det gjorde man ikke før, holdt ikke det. Nej, jo, nej, jeg synes også, det ser lidt sjovt ud. Jeg elsker det. Jo, men det er bare deres zone, hvor jeg satte mig. Nå. Nå, på den måde, det er rigtigt. Nå, ja, det er rigtigt, ja. Normale rifts. Elsker det her. Ja, det er faktisk meget... Det er som,
Det er jo som at være tilbage. Nu mangler jeg bare mappet. Ja. Yeah. Gamle. Oh, traps. Ej. Ja, det var i sådan en big armor chest armor crate. Og kom ned med bot. Det skulle ret hurtigt. Ja, skynd dig. Ned. Godt så. Kæmpe carry. Det var små close det der. Okay. Jeg vil sige mig, at de der fireflies nok ikke er her. Nej, de plejede at være her også. Ja, nemlig. Okay, så den klarer vi ikke lige det her, men det går nok. Det kan vi gøre til sidst. Ja, ja. Oj! Deleted. Deleted? Deleted. Det fortrød lige også. Ja, det gør det. Der er en bue. Den vil jeg gerne have. Og ikke en busk, men en bue. En bue, okay. Knocked. Nice. Hvor jeg blev lige laset i ryggen imens. Det gider jeg ikke. Lige tage noget healing. To holder her, tror jeg. Et lukket away, knocked. Please, lige have et chok. Jamen, der er nogen ved siden af os. Skal vi rulle væk? Det kunne måske være en god idé. 39 HP. Der er en... Du jeg har to. Så... Jeg lukker bussen, der er en bål også. Predator of the Deep. Kæmpe clutch. Jeg kan virkelig godt lide det game mode her. Ja, det er meget griner. Jeg elsker Wall of Time. Hvor skal du få? Nå, jeg drømmer. Yes. Så hopper han væk. Den bitch. Kan det gælde bare om at tagge vildt mange? Ramte 130. Han er nok... Han har brugt portal for. Førstet. Nu sparker jeg helt ned i bunden. Jeg har ikke brugt min lille hurtig endnu. Jeg skubber lige hans mate ud i stormen. Han er hvid. Ja, han er nok han ud i stormen. Han er meget hvid. Er det pickaxe? Han har ikke nogen flap, så flyver ikke nogen flap. Hvor er han henne? Ja, han er low. Nå, jeg er pludselig. Okay, det er meget grinerende. Det her, de har så oppet. LMG, what the fuck? Klærkre, man. Kæft, jeg er en flot fyre, mand. Hvad skal vi så gøre med ham for at få en bar mave? Skulle man et eller andet med den der vandfald? Der omkring Lazy. Men alle dyr til store. True. Ikke mig, men... Nej, overhovedet ikke dig. En kiks der. Kom på mig. Dem har du styr på. Okay. I believe in you. Wait a minute. Very nice. Det kan jeg godt. Der er lige sådan en, der er begravet ned. Jeg håber, den tæller. Ja, det gør den. Jeg mangler så mange. It's a bush. Stop med hoppe sådan. Jeg fik ham. Jeg har 14 med en combat. Jeg sigte kun halv på ham. Fucking bitch. Joink. Fucking bitch. Very nice. Jeg kan ikke bare gætte derinde, altså. Han blev lige ramt af et eller andet i hans løb. Jeg ved ikke, om jeg tror ikke, jeg får lov til det. En busk. Kan jeg nå Rift Diamond? Der er andre, der skyder på mig også. Okay, så skal jeg ligesom lave en våben. Lægger en sløb der. Thank you. Jeg need reload her. Skøn dig. Er de mange mats? Jeg tror, at der ligger sådan lidt rundt omkring. De fighter. Hej. Nej, de nakker hinanden. Det er lige død. Nej, jo, de nakker hinanden. Ja. Og først, så bliver ham der. Nå, der er en tilbage, så. Nå. Nej. Ikke godt, du endte. Hvad mener du? Du er gennemstået for de døde to gange. Ja. Det er da et mirakel. Hva? Ja. I like it. Danser du også? Kom ind. Jeg trapper ham. Han er ved dig. Ja. Fint skud. Det er så godt for ikke med mere. Ej, det er nok meget godt. Ja. Jeg tror, jeg kan lige tænke over, der er trash.
Så skulle vi normalt game det. Ja, det er klart de der to, vi ikke kan klare i det der. Har de nu lavet en fejl med dem? Åh, oh, nej. Der må vi finde en flærgun. Kan jeg godt, ja. Du holder det i stedet for. Jeg tror, at de mistede booten en gang mere. Very nice. Skal vi løbe eller drikke den? Vi kan godt, så vi kan komme... Så skal vi få en helikopter. Der er en helikopter her også, selvfølgelig. Så bare flyve til Kuragi og fisk, eller hvad? Åh, oh, fuck. Men han er nokt. Jeg tror bare, man skal ud over her. Ja, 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 sådan der. Så har jeg sgu ingen trøje på. Hold da kæft, det er magi. Så skal vi bare op til helikopteren igen. Det gør du bare lige. Jeg har ikke mest. Nå, jo, det har jeg måske lige. Men nej, mate, lad nu være. Vi skal bare over fisk. Vi skal bare ud i stormen. Ja. Og respawn-banen virker også her nu. Er der ude nogle fiskeøller? Måske ikke. Jeg fanger en small fry der. Åh, to fisk. Jeg synes, det er sjovt det her. Jo, der er... Var der ikke noget der? Jo. Åh, den. Så, det må der. Oha. For fanden, det var der på tide. Åh, fik du den der? Okay. Må blå den af. Det ved jeg ikke. Jamen, jeg spiser den på vej ned. Det kan jeg ikke. Nå. Okay, det er okay. Okay, nu kan vi gå tilbage til den. Oh, ja. Det er vores helikopter. Jeg kan ikke komme på. Go. Se ringene endnu. Er det optimalt, du flyver, hvis du ikke kan se den? Nej, det er den nok ikke. Det går, du lige skal flyve. Og så går... Ja. Det er fedt. Så kan jeg godt sådan derfra igen. Mm. Så. Oh. Det er jo fedt det her, synes jeg. Hvornår rammer du den? Hvornår jeg rammer den? Ja, hvis du siger, hvornår, præcis når du rammer den, så kan jeg flyve der, hvor du... Hvor du ramt, og så... Skal jeg bare lige med op. Men jeg fik den ikke. Nej, okay. Ej, så det virker ikke igen nu. Altså, de kan ikke blive ved med at lave nogle challenges, når I udmærker, hvad de ikke virker. Ja, ja. Det er jo ikke op. Ja. Så har vi klaret den challenge. Ja, okay. Med den. Det har vi i hvert fald. Hvad skal vi så? Så skal vi... Loot. Ja, yeah, men sådan ud over den, skal vi se. Vi skal... Kill til retail, det er det eneste. Åh, det skal... Jeg vil have det der, den skal... Holy shit, der var pillfight. Eller noget. Eller et jeg ved ikke, hvad det er der. Altså, hvad anden våben, jeg ser, det er en stormsniper. Der er vildt mange af dem. Ja, der er vildt mange af dem. Og det kan også være i top 25 nu. Så skal jeg godt nok være mange solospillere ellers. Ja. Jeg løber over mod drop. Åh, oh, fucking. Okay, der er en på mig. Så. To. Åh, okay. Ja, det er jeg selvfølgelig ikke mest. Okay. Er der... Er der to? Ja, ja. Oh. Hvor fanden kom de efter, ikke? Hvor de kom fra? And that they... Oh my god. Ja, selvfølgelig virker den heller ikke. Gør den ikke? Det tror jeg ikke. Jeg har ikke registreret mig. Hey. Har du født? To. Okay. To. Jeg fik kun én. Og det heller ene. Det kunne også være sjovt, hvis vi var med i spil. Jeg vil gerne se de der competitive matches, hvor alle bare skrimmer til sidst, og så kommer der en dino ud i hovedet og smadrer alt. Ja. Altså, det er nok træls for dem, der spiller det, men jeg tror, det kunne være sjovt at se på. Riftet. Jeg har en push på. Åh, oh, han havde ikke meget liv. Ah. Noget, han kom i riften. Nej. Ah, okay. Ham der, han havde heller ikke. Okay. Det er fint. Hvad har du ham der? Ah, okay. Ja. Han er danser. Han er danser. Hej du dansemand, vil du lide mig med det samme? Han har heller ikke noget liv her mere. Da-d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 a. Der er flere, der skyder. Jeg vil gerne have en sløb af dig. Hvis du vil give det til mig. Mig? Mm? Thank you. Jeg tror du snakke til ham. Ah, nej. Lidt træninja. Jeg vil ikke se ham. Han havde ikke meget liv. Jeg ramte ham én gang. Jeg vil lige have Aquaman bukser på os.
Nå, wow. Ja, det kunne du lige, hva'? Fokus, fokus, bukser, for... Nej. I fokus. Ja, også det. Ja, de er stadigvæk, så de er faktisk ja, i fokus. Ja, så de er faktisk i fokus. Nej, fuck han var på mig. Okay. Ja, kom lige nu. Ja, det var, ja. Jeg tænkte sådan... Shang fuck, men... Har du nok en? Ja. The power... Nå, det var en police car, okay. Post dot arrested, ej hvor fedt. Dot. Så jeg arrested lige en begge to din... Ja. The police man. Ja, det er... Ja, ja. Ej, vi er bare så tvillinger, når man... Bund. Bund. Kom op her. Thank you. Hop i hvad? Siger du til mig? Jeg spurgte, at man kan få en pick-up. I hvad? I numsen. Mm. Jeg blev lige... Jeg ved ikke engang, hvorfra. Oh, what? Ah, fuck. Åh, gud. Ej, derinde, hvorfor? Det er jeg ikke havde. Ah, kom igen. Det var den anden en fuck. Ja, det var hans metra. Okay. Ja, jeg har en bøde på mig. Goodbye. Jeg nokkede hans mate. Han sidder til Riz herovre. Hvor skal du hen? Han skal... Jeg ved, om der er flere, jeg kan nakke nu. Ej, der burde jo, det er der. Hvorfor er det for... Okay. What the fuck? Nå, tager nok ikke flere gæld. Jo! Jeg skynder dig reboot, så jeg gør, hvad jeg kan nå for en. Jo, der er nogen. Ja. Tag dem for fan. Der er en combat, der er en combat. Okay, vi bliver her. Oh fuck, okay. Ja, det, men om jeg så får... Det er så lidt spændende. Ja, det får jeg så ikke lov. Han no-skudde mig. Må lige den der. Thank you. Og den der. Hey. Okay. Jamen, så klarer jeg også den. Det er lidt uheldigt, at han lige shockwave dig med. Ja, det er lidt dumt faktisk. Jordens undergang. Big ball. Det ser faktisk voldsomt ud. Det ser tæt ud. Men heller ikke nogen mats for at skame det her. Nå, så derfor jeg kunne bygge før. Er der en sløb dernede i gården? Løb! Fuck, den skadede meget! Ah! Fuck, skadede en fem. What? What? Wait, det husker jeg. Fucking shit, det går over. Ah, okay. Ja, den skadede det, som stormen skadede. Nå, okay. Hvad er det der? Jeg ramte ham ikke. Somehow. Han er virkelig god. Untrappet. Hov! Hov. What? Det var et headshot på vej ned. Au. Han er ligeglad. Det går også. Altså ram ham da. Nå okay, jeg skal også lige til hvad fanden. Hvad laver han? Ej, det mener, ej, det mener du ikke. Jeg har ikke nogen mats, så. Search ammo box er sat for Tila. Jeg tror, der er ringende fjernet allerede. Så vi tager det for Tila. Den kan jeg ikke se. Den har jeg. Jeg har ikke den der med ringende mere. Ammo box der. Tæller den? Nej. Og pokeball! Oh. Hej! Det... Ja. Hvad? Jeg troede, det var en shockwave. Det havde jeg ikke, det var det for dig for. Lol. Idiot. Ærligt, den er ikke god. Altså, du skulle lige ramme ham, når du bruger sådan en der. Ja, yeah. Ej, det var lidt. Jeg fik en den anden Jewel Styles også. Comet Crasher. Cycle. Nå, okay. Okay, ja. Fedt. Ja, og jeg har fået tre armor boxes.
Nå, fordi den talte, men den talte ikke på en eller anden måde. Så... Ja, okay. Ja. Go, mangler en. Her var der en. Okay, nice. Vi siger hvor, og så kan jeg bare se en kæmpe kugle. Ja. Der er nu op i en helikopter. Ja, den slår jeg, men der er stadigvæk nogen her nu. Jeg kan ikke se helikopteren, men jeg kan sige, what the fuck. Ja. Nå, han er meldt. Nej, nej, okay. Der er en oppe i luft med ballonger. Trykket en. Ja. Ja. Oh, sniper ham i luften med en blue. Okay. Nice. Banana, man. Her kommer han noget. Er ikke snart færdig med at charge den her? Sløb, man. Nå. Jeg prøver lige at reload min sløb. Mythic sløb. Vi charger. Han er ramt. Der er to. Om den havde sit HP. Yep, godt så. Han er omhovedet. Sniped. Jeg kan ikke lide det her, jeg føler lige jagter mig. Der er nogle, bare flere hold på afstand, han så. Jeg har... Nej! Nej, de snakker fra den derfra. Den hele der. Ja, han er hans kæmpe skaller, mand. Der er ikke noget ekstra healing, det er træl. Hvis jeg får det op, så blifter jeg bare med det samme. Ja. Eller, nej. Ja, har du healing? Oh fuck. Ja. Skal du? Var det på os? Det tror jeg det var. Jeg tror den der sløb rammer dig. Ja. Okay. Du kan bombe hende. Du har ramt hende. Wow. Hun må også lige så tørre ham. Ja, nemlig det er derfor det føles godt at gøre det der. Ja. Åh, ja. Skide godt, da. Altså, jeg griner game mode. Jeg kan rigtig godt lide det. Ja, det kan jeg overhovedet. Det er sådan nogle de her gamle, dårlige game mode, som vi faktisk har formået at gøre gode. Både det her, og Solid Gold, og... Hvad var det andet? Det der med alle... Hvor alle shotguns med også. Det er også blevet meget godt. Close Encounters. Ja. It's very nice.